Vi har valgt at arbejde med regnvandet, som ligesom kommer op for et skybrud, så det ligesom sådan regner ned. Og der har vi jo valgt at arbejde med, at der var både nogen, der kunne suge, og der var noget, hvor det kunne løbe ned. Har det været at arbejde med det her? Jeg synes, at det har gået rigtig godt. Vi har arbejdet rigtig godt sammen, og selvom det har været lidt svært. Vi har alle sammen hjulpet hinanden, vi har arbejdet godt, og vi har lavet en hel masse ting som det her. Og jeg vil gerne sige tak til jer alle sammen. Også selvom vi har arbejdet i grupper, så har vi altså gjort det rigtig godt, og gjort det en helt indsats. Altså det har været hårdt, men samtidig sjovt, fordi at vi har været gode til at arbejde sammen, og så har vi fået lavet en masse ting, som der var svære at lave alene, som vi var gode til at hjælpe hinanden med. Og så har det også været ret hårdt, fordi at vi har været under pres, og så har det været svært at skulle nå det hele på en fredag. Hvad har jeg arbejdet med? Vi har arbejdet med vand, så der ikke kunne komme oversvømmelser. Hvordan har det været? Det har været sjovt at arbejde med. Har der været nogle problemer med det, eller har det været som en smør på en pandekage? Altså, der har været nogle problemer undervejs, ikke? Men det har faktisk gået ret let. Eller vi er kommet lidt over det, hvis man kan sige sådan. Det lyder da godt. Hvordan har det været at arbejde med det her projekt? Det har været rigtig sjovt. Vi har samarbejdet rigtig godt. Og så har vi fået 2 gode idéer, vi skulle lave. Hvordan har I lavet det? Vi har været i klasselokalerne og lavet modeller, og så har vi lavet plancher. Og kigge på sine børn, hvis ikke det regner. Og så er det en trappe til vand, så når det regner, så rører vandet nedad her, og så samler det sig. Der er en plexiplade her, så når det regner, så kommer alt vandet ned i. Altså det vil sige, så der er sådan en beholder hernede, ligesom sådan en kuppe, som holder på vandet. Og så er der ligesom sådan noget vandplanter dernede. Så det bliver lidt spændende at kigge på. Det har været godt at samarbejde med dem. Det har været sjovt og godt. Hvorfor? Fordi vi har arbejdet godt sammen. Og vi har kunnet finde ud af tingene. Og hver gang der var en fra den ene gruppe, der ikke lavede noget, så gik han over i den anden gruppe. Eller hun gik over i den anden gruppe, og så hjalp de der. Der var næsten ikke nogen, som der ikke havde noget at lave. Der er ikke nogen, der har været uvenner med hinanden om idéerne.